dødssyg. Jeg tror, jeg har fået fugleinfluenza eller sådan noget. Men det er jo mesteren, som man skal stille op. Og det var jo sådan en mester, som favnede vidt forskellige ting. Altså, de første til 40 bøger eller sådan noget, den vildeste avantgarde, der er han jo egentlig fuldstændig mester. Ligesom han også er det inden for den mere poppede del af det med Onkel Danny-delen og kriminalromaner. Plus også, at han var noget så sjældent som en digter, som havde noget selvironi og noget humor. Der er mange af de jokes, der lever nu. Husk det i 70'erne, hvor kønskampen var så hissig, så hissig, da han blev angrebet af sådan nogle feminister, som mente, at han sådan var for mandsjuvenistisk. Og hvad nu med de enlige mødre, for eksempel? Og så afbrød han, så sagde han, at der findes ikke enlige mødre. Altså, de har jo deres børn. Det der stavværdige humor i ellers en meget, meget selvhøjtidelig drogti, er noget, jeg har holdt vældig meget af. Plus også selvionien, som man kunne se det i for eksempel kriminalromanerne. Jeg husker en passage i, jeg kan ikke huske, om det var mor på Frederiksberg, eller mor på Nørrebro, eller hvad det nu er, men på den her navnløse, det er en journalist, går hjem, og han har fået bank af forbryderne, og han er blevet anholdt af politiet, og han har faldet og slået sig af alt muligt. Og han går hjem sådan meget, meget sent om natten, i Istedgade, forbi Stjernecaféen, og så står der så, det dummeste, jeg overhovedet kunne gøre, det mest stupide overhovedet, jeg kunne gøre i den her situation, det var at gå ind på Stjernecaféen og drikke mig stiv. Alligevel gjorde jeg det ikke. Altså, det er derfor, for at afvæbne humor er jo noget så ind, som helt klart godt her, synes, at man kan savne det. Men det giver også mig sådan lidt et problem i, hvad jeg egentlig skal sige her på 60-årsdagen. Fordi jeg synes, på den ene side vil det jo være sådan noget latterligt pretentiøst noget at læse op af, hvad jeg selv har skrevet. Det skal man ikke. Det er jo mesteren, vi hylder, ikke? På den anden side ville det jo sådan være lidt tåbeligt at læse noget op, som var udkommet, fordi, eller som allerede er udkommet, fordi det kan I jo bare købe og læse. Så jeg gjorde mig lidt umage og så ledt igennem alle de der forskellige dokumenter, jeg har af ting og sager, jeg har skrevet lige siden jeg begyndte på det, og så har jeg faktisk fundet to hidtil upublicerede ting med Dan Turell. Det første er et interview, jeg lavede med ham, da jeg var 16. Og det var i 1979. Og der vil jeg da lige prøve at tage et par uddrag, fordi der var noget af det, der er meget centralt. Og i øvrigt er det meget sjovt at læse, fordi det er så typisk i slutningen af 70'erne, altså for stadigvæk, der er de der beatnikser, og der er det hedder munkemarxisterne på universitetet, og der er rødstrømmerne med de lille blæer, og der er mandebevægelser og bløde mænd og sådan noget. Altså, det er egentlig lidt morsomt, håber jeg da. Men jeg spørger om det her som 16-årig, hvor jeg er ude og besøge ham på Alhambravej, og øvrigt er blevet budt på jeg er blevet spurgt om jeg nu vil have hash, eller øl, eller whisky, eller cognac, eller kaffe. Og så sidder jeg og mumler lidt, og siger, nej, så får du bare det hele. Og så starter interviewet. Ja, det var også et tegn på, at Dan Turell var et meget venligt menneske. Han gad snakke med sin lille gnome, ikke? Som havde hovedet fuld af bumser, og jeg ikke rigtig vidste, hvad han skulle spørge om. Og sådan. Der kommer så spørgsmålet her, typisk 70'er-agtigt, ikke? Ole Thyssen har som repræsentant for de tidlige ungdomsoprører rettet nogle meget skarpe angreb imod 70'er-ungdommen. Hvad føler du ved de angreb? Er det rimeligt, at de der tidligere talte om people try to pull us down because we're my generation, nu er de værste til at prøve at kugle den nye ungdom ned? Og så svarer Dan Turell. Jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Jeg synes simpelthen, det er noget underligt noget. Ole Thyssen og jeg lever i de to forskellige verdener. Han er akademiker og skriver lærte afhandlinger. Det er ikke mit liv, det er ikke min verden. Jeg forstår ikke hverken, ikke hvordan Ole Thyssen får sine meninger om de unge. Jeg ved heller ikke, hvor meget ungdomsoprør man kan kalde den form for akademisk etablerethed, som han står for. For mit vedkommende havde ikke en skid af det, der foregik i 60'erne, en skid at gøre med noget universitet eller noget studium. Det var noget, der foregik med chat, det var noget, der foregik med musik, det var noget, der foregik i sengene, det var noget, der foregik i kollektivet og med udflugter af aktiviteterne. 60'erne i den forstand kører bedst videre i det fænomen, man kalder punk.
Det synes jeg for øvrigt også, hvis jeg må vende tilbage til tråden. Her er en af de gode ting med 70'erne, at der kom i den grad gang i punkten. Et fornyet oprør på en helt ny generation, så er helt andre præmisser. Ikke på de gamle præmisser, som vi havde i forrige omgang, da jeg var på deres alder. De laver deres trip, ligesom vi dengang lavede vores. Det er stærkt. Det var sådan set meget sødt at genlæse den der tro på anarkiet og på kollektiverne og på, altså også på rusmiddel. Det er på en eller anden måde en anden verden, fordi der er jo ikke nogen, som tror på det nu om dagen. Men jeg spørger ham så altså også om sideløbende, men ja, han tror på alt det der hippie-kollektiv eller så på det tidspunkt i 79, der har han lige startet. Han har ikke lavet sin, eller startet på sin fascination af Chandler og Hammett og alt det der. Han har ikke startet på kriminalromanerne endnu, men det er sådan lige ved. Jeg spørger om så her. Du faldet fra Chandler og Marlowe. Hvorfor er de noget specielt at sige vores tid? Og så svarer han. Jeg ved ikke, om de har noget specielt at sige nogen speciel tid. De har i høj grad noget at sige mig, så skider jeg på resten. Jeg faldt over dem, jeg kendte dem før, og jeg blev, om man så må sige, genforelsket i dem. Det er næsten ligesom at møde en pige, som man engang har været forelsket i, og så pludselig finde ud af alt, hvad man dog har mistet. Jeg blev meget forelsket i dem, og meget påvirket af dem, og jeg er det stadig. Så gjorde jeg det, jeg plejer, når jeg falder for noget. Jeg købte et par eksemplarer til et par af mine bedste venner. Da det så viste sig, at Bundgaard og Ludvigsen faldt for dem også, så var jeg ikke i tvivl, at selvfølgelig var der noget. Jeg tror, det er især tonefaldet. Chandler og Hammett havde tonefald, der for deres tid var næsten ukendt. Det tonefald, der prægede en vis form for lede, og den meget stærkt islet af selvironi, den tone holder jeg meget af. Det er det selvironiske krigen, Philip Marlowe betragter sig selv og omverdenen med. For eksempel i romanen The Long Goodbye, som efter ca. 400 sider ender med de ord, jeg så ingen af dem mere, kun strisserne. Den metode er endnu ikke opfundet, hvor man kan få sagt farvel til dem. Selvironi er en af de bedste ting at have i denne verden, og det er en af de mindst udbredte. Og især har jeg en anelse om, at der er alt for lidt af den i Danmark. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan, men jeg ved kun, det er sådan. Det er det eneste, der gør mennesker nogenlunde udholdelige over for hinanden. Selvironi er det glimt i øjet på dem, der har det, der viser, at de til syvende og sidst godt er klar over, at de kun er en lille, nøjagtig klump kød på 1 meter eller 2 meter, der buler lidt hist eller buler lidt her. Men til syvende og sidst er de godt klar over, at de kun er en nøjagtig klump kød. De her mennesker, der puster sig op, så de ligner store gale kalkuner, der er ved at falde ombord af deres egen betydningsfuldhed, det er folk uden selvironi. Med salvelsesfulde stemmer, præster, politikere og den slags ting. De er ikke til at holde ud for normale mennesker. Ikke uden selvironi. Men det kan man altså sige, det er noget, som han absolut har ret i. Prøv at sige det. Ja, amen. Og interviewet der slutter så af med et koda, som så egentlig er lidt trist, fordi det var også en trist aften, kan man sige, at Dansk Røg kun blev 47, ikke? Altså det fandt man næsten utroligt, at han kun ville have fyldt 60 i dag, og det var mange grunde til, men en af grundene er måske også det danske skattevæsen, den der sag, de kører på, hvor i øvrigt også der er en helt forfærdelig, en morsom historie, men også en helt forfærdelig historie. Fordi de jagtede ham jo, hvad de skattevæsener jo stadigvæk gør over for sådan noget som os. Men på et tidspunkt fandt han ud af, at pantefoden i Frederiksberg skattevæsen faktisk hed Krik. Det synes han jo var ret morsom. Så kan han også sige, at det interview, når man tilbage til hele tiden, så ældte han at flanere rundt i byen og gå ind og købe mærkelige ting. Han elsker marskandiser og antikvariater og sådan noget der. Og på et tidspunkt efter han havde fået at vide, hvad den her pantefod hed, så han, at der faktisk var en marskandiser, som havde en udstukket kryb. Så tænkte han, fedt op, den køber jeg. Så stillede han den op foran skrivemaskinen, som kiggede ned på ham, så han så også fik bestilt noget for at få betalt til den her skattegæld. Noget af det første, han gjorde, der var at skrive en essay om en kryb og det der. Så meget hårdhændet. Behandling, han fik det skattevæsen på Frederiksberg. Og den artikel læste Krip, Pantefoden,
Og dagen efter så kom de så med låsesmed og politifolk og inddrog krybben, for den var penge, han skyldte penge. Og den solgte de så på en auktion for 100 kroner eller sådan noget, hvilket så nedbrækket gælden med 50 kroner. Det var sådan lidt det, han havde opmålet. Og mange andre fortrædeligheder. Men han var sgu morsom, og han var cool, og det er som om på en eller anden måde, at han i det her interview sådan forudser lidt, hvad ja, det måske ikke var så lang tid. Men det er lidt uhyggeligt lidt. Men det er i 79, var han så var 33 eller 34 eller sådan noget. Og det er så det, som afslutter interviewet. Ja, han siger, livet er kort. De fleste mennesker bliver 70 år. Jeg er allerede nu 33. Hvis jeg regner med en normal levealder, det vil sige 67, så er halvdelen af løbet kørt nu. Og hvis man skal regne efter de modeller, de fleste regner deres liv efter, så er det den mest spændende del, der er gået nu. Så man skal fandme ikke være den, der sløver ned de sidste par år. Hvis der er en type bog, jeg vil skrive, så er det nu, jeg skal skrive den. Det kan ikke nytte meget at sidde og trimme med tommelfingeren og tænke på, at den bog, den må jeg nok hellere se at få skrevet en gang i 90'erne. Jeg begyndte som lyriker, så skrev digte i massevis af år, og kun digte. 69-70. Så sagde jeg til mig selv, jeg kan sgu også skrive avisartikler. Det kunne jeg godt. Så sagde jeg til mig selv, du kan sgu også skrive digte, skrive sange. Jeg begyndte at skrive sange til gruppe. Så begyndte jeg at tænke, jamen du må da for fanden også kunne skrive en historie. Det kunne jeg sådan set også godt. Jeg har skrevet mange noveller siden. Nu er jeg valgt at sige, at nu er jeg voksen nok til at skrive en helt lang historie, en såkaldt roman. Men hvordan gør man egentlig det? Jeg valgte at gøre som i gamle dage, da jeg lavede arbejdspladsreportager. Jeg er gået ind på selve arbejdspladsen for at se, hvordan man gør. Så har jeg valgt Simon Ong som min store lærermester. Jeg synes, han er mesteren i den branche. Så derfor er jeg gået i gang med at lave et stort studie af ham. Jeg støvede alle hans bøger op i byens antikvariat og læste dem og gjort notater de vigtigste steder. Så nu har jeg fået det på plads, tror jeg. Jeg har lært en hel del om, hvordan man gør den slags. Og så vil jeg også selv prøve. Det kan også være, at jeg prøver undervejs, men han er min store indflydelse for tiden. Hvis du er færdig, så kan jeg vise dig en samling af Simon Ong-bøgerne. Det var også det, som blev til de der 10 bind med den navnløse journalist. Men inden vi går over til de gratis øl, er der faktisk noget andet, jeg også gerne vil læse. Fordi... Ja, det er... Det er ret kort, men jeg kontaktede ham så nogle år efter, at jeg havde lavet det der interview med ham. Så var blevet lidt ældre, hvor vi lavede et punkblad, som var ganske ufattelig elendigt. Så dårligt jeg ikke vil sige, hvad det hedder. Men han var en flink mand, og vi spurgte ham så, om han ville anmelde nogle plader til vores blad. Så var sådan noget med punklæstetik, hvor vi selv lavede layouten. Jeg tog billeder og sådan noget. Ufattelig grimt. Men jeg kom så ud der til Hamparvejen og helt stark plade og spurgte, om han ville anmelde den. Og det endte så med, at jeg fandt ud af, at han i virkeligheden meget bedre kunne lide jazz end rock. Og især alt muligt andet end en punkrock, som er det, vi skrev om. Men det var en cool mand og en venlig mand, så han meldte tilbage igen. At desværre tænkte det ham ikke lige med de plader, men han ville foreslå nogle digte i stedet for. Så ville det se godt ud i vores layout. Det er en måde at sige det på. Håndskrevet, ikke? Men de er egentlig meget søde. Og jeg må jo med skam sige, at jeg ikke har afleveret dem til boet, men det kunne jeg så gøre i morgen der på den 50-årsdag, så jeg lige skrevet brev til Chile. Men der er jo sikkert mange rundt omkring, fordi det var en ufattelig produktiv mand. Men altså, Dan Turell, 1984, nogle små digte, hvor overskriften er den fortsatte dagbog. Aften, fuglene sidder på grenene og afventer solnedgangen. Med samme tålmodige mine som en midaldrende mand, der altid har vidst, at hans unge kone før eller senere ville tage en elsker. 38 år, jeg burde være lykkelig i denne alder. Tør bag ørerne, ingen vil anfægte det, og alligevel stadig i stand til at gå uden stok. Aftenbøn. Kære, lad mig ikke foragte nogen, og lad ingen foragte mig for det.
opslag. Spillegæld er æresgæld, nummer 1. Nummer 2. Alt gæld er spillegæld. Mit syn bliver stadig dårligere. Jeg mente at se et par i tæt omfavnelse 100 meter frem her fra Frederiksberg Allé. Der er noget derhen viste sig at være et reklameskilt for isvafler. Graffiti. Hurra for sengepisserne og buksepisserne. Hvad var renseribranchen uden dem? Der er 7 børn på legepladsen. 7 børn og mig. De vipper, gynger og graver i sand. Jeg sætter mig på bænken og spiller voksen. Det er den slags, jeg forstår ved bluff. Tyk bluff. Makrin. Nogle punkter af fravær møder en præcis flade. Det kan hele livet gå med. Den blå fisk. Misforstå mig ikke. Jeg er intet imod mennesker. Jeg kan godt lide mennesker. Mit behov for dem er bare ikke så stort. En idé til en historie, et håndskrift på skrivemaskinen, en Jimmy Cliff-kassette i ryggen, fuglene kviderne inde i stuen, et lejlighedsvist kig ud på gaden, mens man venter på det rigtige ord. Alt er der endnu. Alder, nye nytår, betyder, at man bliver tungere, at man bliver længere om at opfatte det hver dag. Man skriver ikke for at huske, men for at glemme. Når noget er skrift, er det endelig ude for en. Det var så det sidste her fra min side. Min far har jo fået en CD, hvor mesteren selv læser op, og det gør han jo. Du vil ikke se noget for dig, så meget. Det var meget. Den, der havde vagt, den, der lige havde haft, og den, der skulle til at have.